til stor glæde for ham, hans holdkammerater og hovedparten af de 21. Og der er altså en times fodbold tilbage. Vejle, det er problemer! Og det er ikke problemer, vi bliver bare gået. Med ydersiden forbi Mads Toffels mund. Det store døde for ham, hans holdsparter og modparten af de 21. To omgange over. Fronten er der med på fødder, der er Rasmus Festersen. Og så slår holdets topscorer fra sidste sæson til 2-0 til FC Vestsjælland. Æggerens rolle til afslutterens. En velspillende Rasmus Festersen udbygger føringen kort før pausen. Og så lukker FC Vestsjællands topscorerkamp. FC Vestsjælland er til gengæld normalt gode i den anden ende af banen, fordi indskiftet Rasmus Festersen et eksempel på. Flot